Hej allesammen, velkommen tilbage til en anden video. Det her er Ultimate Custom Night del 2. Som som kommer nok til at være ret sjov faktisk. Okay, så skal vi vælge nogle par flere karakterer. Vil jeg få en dybde, når han er rigtig nærm. Altså der, det er ikke, tror ikke, fordi jeg vil sætte på 20. Hvad var det nu? Og så jeg vil sætte, har jeg Bonnie the Bunny. Jeg sætter på 20. Og så Freddy. Ja, jeg kan godt sætte Nightmare for at bære på. Okay. Lad os starte natten. Så den god nok? Jeg ved godt, hvordan den klarer. Okay. Oh my god. Den irriterende lille... Okay. Det er faktisk så tricky. Char, what can I do for you? Okay, good. Hvad med det? Så jeg... Jeg mener, jeg så noget der.
fik ikke noget score, men det meste gjorde jeg det. Frigid. Office starts at the cool 50. Oh no. Oh, nu ved jeg godt, hvem det var, der kom. Jack. Chico Chica. When the office heats up, she will appear in both halls at the same time. Close both doors to make her vanish. This won't... Det vil ikke gå godt. Oh my god. Men jeg klarer det stadig. Men så klarer jeg det stadig. Jeg tror måske, vi kunne nå en mere nat. Måske. Okay. Hvem kommer jeg til at dø først? Jeg ved godt, jeg ikke kommer til at klare det. Nej, det gør jeg flipping ikke. Hvis jeg kommer i 7 sekunder. Ja. 7 sekunder er ret godt, er det ikke? Oh my god. Nej, tak. Chaos. Nej! Jeg mente ikke at trykke go! Hvorfor er det det map? Vent. Hvorfor var det sidste map? Så chaos går sådan det map. What? What the heck? Okay. Men nok tage en lille med. Ja, jeg har faktisk set en hemmelig ting. Så det er det her. Jeg lyver ikke, når jeg siger det. Jeg ved bare ikke, om det virker også til den her. Måske kan jeg gøre det. Jeg bare hører sådan set, at jeg ikke kan gøre noget. Og der er ingen efter mig end ham. Det er sådan, jeg på 1. Jeg ved, Ballora er der. Nej! Gør det ikke! Jeg ved, hvad jeg skal.
Oh mein Gott, ein Wirk halt länger. What? Wait, well. Man, Plush Trap, come. Oh, ein Ting von Ballora. What the? Nein, die merken. Was wollte ich gern? Det der var mærkeligt. Jeg ved ikke, hvad der lige skete, men det er mærkeligt. Jeg synes, at det er at vente. For han kommer. Hold mine konsekvenser. Jeg venter, håber jeg. Ja. Ja, lille. Hvad? Du har åbnet døren. Jeg har åbnet døren. Ja, hoveddøren. Hvorfor? Der må bakke. Oh my god. Men lille. Okay, så jeg skulle bare se, hvem det var på døren, og nogen jeg ikke vidste, hvem var. Så... Ja, lad os prøve det igen. Oh my god. Hvad var det? Ja, jeg kan godt tage lidt tid, okay? Så ja, jeg klipper lige til det. Jeg gjorde det. Hvad sker der? Vil du komme and sit with me? Leave the demon to his demons. Rest your own soul. There is nothing else. Game over. The what? Okay, det var de to, Ultimate Custom Night. Jeg kommer nok til at finde flere hemmelige ting end det. Så ja, farvel.